dag skal vi kigge på en mælkeskummer fra Bialetti, og så kalde en tuto-cremer. Men vi laver lige lidt anderledes, fordi at jeg har hældt 400 ml kakaomælk op. Det var bare lige for, at man kunne se, hvor meget en tredjedel. Det skal nemlig fyldes op til cirka en tredjedel af beholderen. Hvis man bruger den til det, den er lavet til, nemlig til at skumme mælk, så vil man jo typisk varme det op til omkring 60 grader. Det er lidt misvisende, at den står på en induktionsplade, fordi det er faktisk det eneste sted, hvor den ikke kan bruges, fordi du kan ikke, den kan ikke varme på induktion. Den er ikke lavet til induktion. Så det vi gør, det er, at vi laver simpelthen bare kold kakao ved at stemple her op og ned. Og det gør man jo så mange gange, indtil man synes, man har fået den rigtige konsistens. Og grunden til, at vi lige prøver med kakao, det er fordi, at jeg synes, I lige skal opleve, at den faktisk også kan bruges til det. Det bliver rigtig lækkert, kakao. Dejlig cremet. Det giver sådan næsten sig selv. Det man, som du kan se her nu, det er, at man skal nok lige være lidt varsom, hvis man nu har varmet op til en 60 grader, fordi det kan faktisk godt lige trænge ud igennem toppen her. Så det skal man lige være lidt forsigtig, hvis det er et varmt produkt, man har nede i. Men man kan lige så stille mærke, at det bliver sværere og sværere at stemple. Og det er jo tak med, at produktet det udvider sig nede i stempelkanten. Det er også derfor, at man kun anbefaler op til en tredjedel. Fordi at en tredjedel er måske hernede, men det udvider sig jo til det dobbelte cirka. Så nu er den nogenlunde færdig, og så prøver vi lige at det kan godt lige svine en lille smule. Det bliver sådan helt luftigt. Det er faktisk en meget sjov oplevelse. Velkommen.